smag. Men desværre kunne vi ikke få en bag i dag. Så sig mig en gang, hvad vil du have? En bær. Er du dum eller hvad? Så sig mig en gang, hvad vil du have? Ja, hindbær. Er du dum eller hvad? Mælkepop er simpelthen en kæmpe succes. Og vi bliver rigtig rige, hvis vi bliver ved med det. Når jeg står ved min maskine og laver en prank, så er jeg mælkepoppens dronning, det der klarer det ikke. Nu skal poppen lukke sig det sidste glas. Hjælp mig lige med. Smager lidt af banan.